Velkommen til min præsentation af 5 sekunders reglen. Vi kender det jo alle, det her med at sidde i en situation, hvor vi føler os presset, vi føler os fastlåst. Vi står i en situation, hvor vi har lyst til at springe i luften, vi har lyst til at gøre alt muligt. Men noget i os holder os fast i det, hvor vi er. Det er meget naturligt. Vores hjerne, den er jo indrettet sådan, så at den arbejder kun i forhold til at passe på os. Gør kun det, der skal sørge for, at vi forbliver inde i vores komfortsofa. Og det her med at komme ud over den der komfortsofa, det er ofte et kæmpe problem for os mennesker. Det her med at være fastlåst i en situation, det handler jo om, at kroppen, altså de 95% af vores krop, som arbejder ud fra vaner, som vil sikre os i at være, at den her art, den skal overleve. Det her urinstinkt, vi har, at hvis vi kommer ud af hulen, jamen så skal vi passe på med, at der er alle mulige farer, og vi kan blive spist af den her sabeltiger. Din krop, den arbejder ud fra kæmp, flygt eller frys. Og det, den har lært, jamen det er jo noget, som er blevet lagret på den her harddisk gennem hele dit liv. Gennem den tid, du nu ligesom har levet, har du fået påvirkninger udefra i form af alt, hvad der ligesom er sket, og også indenfra i forhold til de tanker og de følelser, der ligesom er blevet dannet i forskellige situationer. Så når du står i en eller anden situation, jamen så vil din hjerne, altså den, som jeg ynder at sige, altså de her 95% af din krop, som arbejder af vaner, den vil hive det frem, som passer til den her situation. Det kan være, at du er bange for en edderkop. Det kan være, at du bliver ked af det over at se tegnefilm. Det kan være, at du holdt op med at ryge, og den her vane, den sidder stadig i dig, og pludselig så står du med smøgen i hånden. Det kan være hvad som helst. Det kan være, at du om morgenen har indøvet dig en vane til ligesom at klaske vækkeuret ind på kassen, og så lige sove en halv time videre. Alle de her ting her, vi kender jo udmærket til det her med, at vi nu har besluttet os for, at nu vil vi tabe os, eller nu vil vi holde op med at ryge, eller nu i morgen, nu skal det ske. I morgen, der starter jeg på en frisk, og vi er klar, og vi er fuldt motiveret, og vi går til køjs, og vi har gjort det helt klar. Og når vækkeuret ringer, pling, så er alt glemt. Fordi den har altså uanede ressourcer for at fastholde dig inde i den her komfortsofa. Den her utrolig behagelige, lækre sted at være, fordi der skal den ikke bruge ressourcer på at arbejde ud fra kæmpt, flygt eller frys. Det er jo det, den arbejder på, og den kan jo ikke finde ud af, om du er det den ligesom hiver frem, om det er godt eller dårligt, rigtigt eller forkert for dig. Kun du kan ligesom gå ind og sige, jamen det som jeg nu står i, jeg ved udmærket godt, at jeg skal holde op med at ryge. Jeg ved også godt, at jeg skal sørge for at komme ud af sengen om morgenen, sådan så at jeg kan gå ud og søge mig det her arbejde, som jeg ikke har fået gjort i længere tid. Fordi jeg kunne egentlig godt tænke mig at ændre mit liv. Men hele tiden, så bliver vi stoppet af en eller anden ting, der er inde i os, og det er den her frygt for ligesom at komme ud af vores komfortsofa. Nike, de har lavet det her fede begreb, der hedder Just Do It. Og det er jo fantastisk fedt, som Mikkel han sagde den anden dag. Jamen, hvis du sidder og er presset i en situation, og du sidder i sofaen, og der kommer alle de her tanker, jamen så skal du jo bare rejse dig og gå ud af rummet og fokusere på noget andet. Det er helt rigtigt. Der er slet ikke nogen problem med det. Du skal bare gøre det. Det her med at just do it, bare gør det. Det handler jo om, at vi udmærket godt ved, hvad vi skal gøre. Men hvordan skal vi nu gøre det? Hvordan er det, vi nu ligesom får taget os sammen til at gøre alle de her ting her? Hvordan er det, vi ligesom får taget os sammen, når vi får alle de her myldertanker, som vælter ind over os, og vi begynder at græde, vi kommer længere og længere ned i en eller anden situation, som gør, at det gør ondt indeni? Hvordan er det, vi får skiftet gear til ligesom at komme et andet sted hen?
det er jo ikke bare at gøre det. Den der sætning, just do it, jamen det er jo ikke det der med at gøre det, der er svært. Det er bare, der er svært. Og Nike, de ved jo godt, at vi alle sammen skabt til at gøre noget andet. Og vores krop, den er reelt også genereret til, at vi gerne vil forandring. Og samtidig, jamen så vil den jo helst forblive i de her vaner. Fordi det er jo den letteste ting. Det er den bedste måde at sørge for, at du ikke kommer i fare. Hvis du sådan ser på det, ser på hjernen, sådan indrettet, sådan, så den er klar. Hele tiden er den klar til kæmpe, flygt eller frys. Den ser alle mulige farer, som det er det, den har ligesom som fokus. Nu er det jo sådan, at vi har flere dele af vores hjerne, og den, som jeg sagde før, jamen så ved den ikke, om det, den nu præsenterer dig for, når du står i en eller anden situation, om det er godt eller dårligt, rigtigt eller forkert for dig. Derfor er du så udstyret med denne her fantastiske superkraft, der hedder et valg. Og valget, det sidder oppe i pandelappen. Jeg ynder ligesom at sige det her med pandelappen. Jamen det er jo ligesom alt, hvad der kommer. Det er det, der kommer til dig, og det skal den ligesom erkende først. Hvis du ligesom ser på, når du sætter dig ind i din bil, jamen så har du en kæmpe stor forrude og et lille bit bagspejl. Det er jo fordi, at det der ligesom er sket, det behøver du ikke bruge så meget tid på. Du skal selvfølgelig holde øje med, at noget kan komme op bagfra og være til fare for dig. Det vigtigste er alt det, der kommer forfra. Derfor sidder vores handlecenter oppe i fontanpandelappen. Det betyder også, at alt, hvad der ligesom kommer dertil, det har du faktisk mulighed for at handle på. Du kan ikke styre, hvilke tanker du får. Du kan ikke styre, hvilke følelser du får. Til gengæld så kan du vælge, hvilke tanker du gerne vil følge. Og du kan vælge, hvilken handling du vil foretage dig i forhold til en følelse. Det lyder skide nemt. Og det er det ikke nødvendigvis altid. Og nogle gange er det jo også, at vi får det sådan, at vi bliver nødt til at ligesom blive i, eller være i en eller anden situation, eller vi finder ud af, at vi pludselig står i en eller anden situation, som vi egentlig ikke har lyst til at være i, rent følelsesmæssigt. Fordi vi har fulgt nogle tanker, som gør, at vi bliver bragt et eller andet sted hen. Jeg hørte Freddy den anden dag, han snakkede omkring, han havde haft en lortedag. Og det har vi alle sammen. Ikke alle dage er glade. Jeg er jo så begyndt at sige, at det er ikke alle timer, der er glade. Fordi en hel dag, det skal man ikke bruge på at have det skidt. Så bliver vi nødt til ligesom at skifte gear. Og den her 5 sekunders regel, det er præcis det, der gør, at du kan skifte gear. 5 sekunders reglen, den er således her, og den lyder meget simpelt. Når du får en indskydelse, altså når du får en eller anden tilgang ind i din hjerne, noget du oplever et eller andet, jamen hvis der er noget du gerne vil, jamen så tæller du ned fra 5, 4, 3, 2, 1, og så sætter du gang i en handling. Jamen er det så nemt? Ja, hvis ikke du gør det, jamen så vil din hjerne inden for 5 sekunder destroy, altså ødelægge den der hensigt, du nu havde. Den her indskydelse, du lige har haft, den vil den simpelthen slå ihjel. Fordi den arbejder ud fra kæmp, flygt eller frys. Så du bliver simpelthen nødt til at gøre noget, inden at det her det kommer ind i overtænkningshjernen. Inden den her ting, du nu godt kunne tænke dig at gøre, at det kommer ind i overtænkningshjernen. Fordi kommer det først derind i, følger du nu den tanke, som du godt ved, du ikke skal følge, jamen så vil den, altså de 95% af din krop, vanesystemet, den vil hive dig ind i det her vaneloop. Den vil sørge for, at du ligesom siger, okay, jamen jeg har tusindvis af forskellige tilgange til, at du ikke skal gøre det, du gerne vil. At du ikke skal springe ud over den klippe. At du ikke skal tage det første skridt i at ændre dit liv. At du skal blive i komfortsofaen, for der er så pissehyggeligt. Der er så sikkert. Vi behøver ikke bruge energi på den der situation. Så det her med at sige til dig selv, jamen står du i en situation, jamen så det der rent faktisk sker, det her er et startsignal til, at du skal gøre noget andet.
Det er faktisk videnskabeligt bevist, at ved at man tæller ned, jamen så flytter du dit fokus, fordi du er ikke nødvendigvis, typisk tæller du ikke ned. Så når du begynder at tælle ned, jamen så sker der det inde i din hjerne, at når du kommer til et, jamen så skal der ske noget andet. Hvis du tæller op 5, 6, jamen så kan du jo fortsætte i en uendelighed. Men tæller du ned, jamen så skal der ske noget andet. Og når du så samtidig sætter gang i en handling, jamen så vil du blokere for, at den her tanke, den kommer ind i overtænkningshjernen. Og ydermere vil der ske det, at din hjerne, den vil sige, okay, når du vil gerne ændre dig, så giver vi dig lige et ekstra skub, og giver dig noget ekstra energi, til at du ligesom kan overkomme det, du skal. Og over tid, første gang kan det godt virke totalt latterligt, og du tænker, jamen hvis det er så nemt, at jeg kan ændre alt omkring mig, du kan få et bedre samliv med din kone eller mand, eller du kan få tage nogle bedre beslutninger på dit arbejde, eller du kan komme ind og tage de der beslutninger. Du kan vælge, hvis du er en taler, jamen så skal du på scenen, jamen så kan du vælge at sige, jamen jeg har ikke brug for at være nervøs, når jeg går på scenen. Nej, jeg er spændt. Altså, det handler om at ændre dit fokus, og det handler om at ændre din tankegang og følge de tanker, som du nu mener er det, der ligesom skal føre dig derhen, hvor du gerne vil. Det kan være, at du sidder en morgen og siger, nu havde du besluttet dig for, at du skulle op i det der badekar der med koldt vand. 5, 4, 3, 2, 1, og så sætter du gang i handlingen og smutter op i badet. Eller du er bange for den der skide edderkop, som du har været bange for altid. Og nu har du besluttet for, nu skal det være slut med den der skide edderkop. Så næste gang, du skal selvfølgelig planlægge det. Du skal selvfølgelig sørge for, at det du gerne vil ændre, det vil du gerne gøre noget ved. Så næste gang du ser den her edderkop, du ved godt, at når du ser den, så vil du være bange, og du vil begynde at svede, og når først den kommer ind i overtænkningshjernen, så får den større øjne, og den får lange ben, og den bliver mere og mere behåret. Hvis du derimod, når du ser edderkoppen, jamen så tager du og tæller ned, 5, 4, højt, tæller ned, 5, 4, 3, 2, 1, samtidig med at du tager et stykke papir, forsigtigt, sætter den udenfor, og så er det overstået. Det lyder nemt, og det er det også. Og hvis folk, når du ligesom tænker, ja, men hvorfor, hvis det var så skide nemt, hvorfor bruger alle mennesker så ikke den her regel? Det er fordi, de kender den. Når først du har lært den her regel, når først du er færdig med den her lille præsentation, jamen så har du reglen. Du kan ikke få den ud af hovedet igen. Du vil opleve, at hver dag, så har du tusindvis af små beslutninger, som er inde i det her 5 sekunders vindue. Og det kan også godt være, at du kan gøre det hurtigere. Jo hurtigere du ligesom kan. Jeg havde en situation med mit barnebarn den anden dag, hvor han er 8, og han er lige blevet 8 år. Og han har det her med, han er lidt bange for at gå ud på toilettet, og der skal helst være lys, og morfar, du skal lige gå med. Og så siger jeg til ham, prøv en gang den her regel her. Og så prøver han det, og gud, det er jo ikke så svært, jeg behøver ikke være så bange. Men ved du hvad, morfar? Jeg kan faktisk gøre det på 3 sekunder. Jeg tæller bare ned 3, 2, 1, og så gør jeg det. Og det er sådan, det handler om. Jo hurtigere man ligesom kan få ændret den situation, fordi det handler om fokus. Det handler om, at man lige får skiftet gear i hjernen, og kommer ned i et andet fokusområde. Og det gør man ved, at man ligesom tæller. Der skal din hjerne ændre sig. Eller den skal i hvert fald tænke nogle andre tanker, tænke på noget andet, end det det den egentlig gerne vil have dig til, fordi den helst gerne vil have dig ind i det her vaneloop. Når du ved den her teknik, jamen så vil du bruge den til alt muligt. Du vil finde ud af, at du vil lære den fra dig, og du vil give den til alle mennesker, fordi alle mennesker står i situationer hver eneste dag, hvor man har brug for at tage en beslutning på et eller andet. Så derfor så handler det om, at man tæller ned 5, 4, 3, 2, 1, og så sætter man gang i en handling. Igen, jeg tager lige og beskriver selve reglen, hvordan den egentlig lyder. Når du får en indskydelse af en eller anden ting, så tæller du ned 5, 4, 3, 2, 1 og sætter gang i en handling. Hvis ikke du gør det inden for 5 sekunder eller kortere tid, jamen så vil din hjerne, den vil hive dig ind i overtænkningshjernen og ødelægge det, du har gang i.
Så det her med at bruge den her regel, det er den ene side af sagen. Jeg bruger den ofte. Jeg bruger den hver dag. Jeg bruger den for nylig, der var jeg til begravelse på Lolland. Jeg havde en kammerat, som var stået af. Han blev 61 år, og ærgerligt, men sådan er livet. Igen den her situation med, at jamen, skal jeg sætte mig ned og græde resten af livet over, at min kammerat, han er gået bort? Jamen, selvfølgelig er der nogle ting, som man bliver nødt til at have igennem overtænkningshjernen og få bearbejdet og så videre, så videre, så videre. Men som jeg sagde før, det her med at bruge en hel dag, eller flere uger, eller flere måneder, eller flere år på at fokusere på noget, som er sket. Vi kan ikke bruge sådan noget. Vi kan ikke rationelt få vores liv til at fortsætte. Jamen, min kammerat, han er jo gået bort, og jeg har da stadig mit liv, og jeg har stadig mit liv, der skal leves, og jeg skal stadig føle glæde i mit liv, til trods for min kammerat, han er gået bort. Jeg blev bedt om at skulle bære kisten, og det følte jeg var en stor ære. Jeg vidste også bare, at når nu jeg tog fat i det her håndtag, jamen så ville jeg bryde sammen, fordi jeg er ret følelsesmæssigt anlagt, og jeg ved, at hvis ikke jeg gør noget, jamen så vil jeg tude hele vejen ud af kirken. Jeg har ikke noget problem i at tude, jeg har ikke noget problem i at vise svaghed, og i øvrigt så synes jeg ikke, det er svaghed, at man græder. Og slet ikke svaghed at vise, at man græder. Men jeg havde brug for ligesom at vise, at jeg var stærk i den her situation. Og ganske rigtigt, som jeg havde forudset, lige så snart jeg tog fat i håndtaget på kisten, så kom følelserne, og de væltede ind over mig, og øjnene de begyndte at fylde sig med vand. Inde i mig selv har jeg så opbygget 2 teknikker. Det er således, at det her med ens åndedræt, det er et værktøj, som du har med, uanset hvor du er henne. Og den her 5 sekunders regel, som er det her stopsignal til ligesom, at du ligesom kan styre den tanke, du gerne vil følge, eller den handling, du vil gerne foretage dig i forbindelse med en følelse. Så jeg har lært i forbindelse med også noget åndedrætstræning, at det her med, at man skal trække vejret igennem næsen, det er ret væsentligt. Det er ret vigtigt, at man gør det igennem næsen, fordi det frigiver nogle ting, og det tilfører din hjerne ilt på en bedre måde, end hvis du gør det igennem munden. Det kan vi tage fat i på en anden dag. Og jeg ved også, der er mange herinde, som også arbejder med åndedræt, og der findes 1000 forskellige måder på, hvordan man ligesom skal trække vejret. Den sidste forskning handler bestemt om, at det her med, at man trækker vejret igennem næsen, det kan hjælpe en på en lidt mere optimal måde. Samtidig så kan man også standse og resette sit åndedræt ved at man trækker vejret på en bestemt måde. Og kombinationen af 5 sekunders reglen og denne her måde at trække vejret, jamen det giver 2 ting. Den ene ting det er, at jeg stopper denne her følelsesmæssige ting, der gør, at det kommer over til overtænkningshjernen. Og den anden ting, det gør, at jeg får energi til hjernen samtidig. Det vil sige, at jeg får pludselig et overskud, hvor jeg ligesom selv er herre over. Altså det her vindue i forruden, i den frontale pandelap, det er mig, der har styr på, hvad det er, hvordan jeg skal handle, og hvilken tanke jeg skal følge. Så det her med, at jeg stod der med kisten i hånden, der havde jeg brug for, at lige nu, der skulle jeg ændre den tilgang, jeg havde til mine følelser. Måden, man trækker vejret, måden jeg har lært at trække vejret på den bedste måde, til at resette mit åndedræt, det er på den her måde. Det tager cirka 5 sekunder at trække vejret på den måde. Jeg tager en kort indånding gennem næsen, og så ånder jeg ind igen. Det tager cirka 2-3 sekunder, og så puster jeg igen ud igennem næsen. Så har jeg fået flyttet mit fokus. Jeg behøver ikke tælle højt, fordi det gør jeg med mit åndedræt. Og jeg har fået styr på situationen. Lige præcis i den situation, det var første gang, jeg gjorde det i en så presset situation, fordi jeg var presset, da jeg tog fat i kisten. Det flyttede mit fokus så meget, så jeg kunne fokusere på hende, der gik foran hæle,
og bruge det som redskab til ligesom at flytte min bevidsthed et andet sted hen. Så det her med at bruge den her 5-sekunders regel, det kan være eksempelvis om morgenen, når man skal ud af sengen, jamen så har man brug for, at man får stået op. Og så handler det om at slå den her vækkeur fra. Ikke sætte det på snooze. Nej, man slår vækkeuret fra. Og så tæller man ned 5, 4, 3, 2, 1, slår dynen væk. Og så rejser man sig op, tager sin løbesko på, og så løber man kraftedeme den tur, man skal komme ud på. Ikke? Eller, som jeg gjorde med kisten, eller man kommer ind, som Mikkel han sagde, jamen når jeg sidder her i stolen, så den bedste måde, man ligesom kan flytte sig selv på, det er at rejse sig op og komme afsted. Jamen det kræver en beslutning, at man får rejst sig. Og det er ikke bare det der med bare at gøre det. Nej, man bliver ligesom nødt til at have et startsignal. Og startsignalet, rent videnskabeligt, det er en af denne her metakognitive tilgang. Metakognitiv, det handler om tanken omkring tanken. Det er det meta. Så den her regel, det er en metakognitiv tilgang, og det er et stopsignal, eller et startsignal til ligesom at få gjort nogle andre, eller nogle andre ting. Så det er den måde 5-sekunders reglen den kan bruges på. Og som sagt, jamen så kan den bruges i alle situationer. Den kan, og masser af mennesker har oplevet, jeg synes I kan gå ind og læse Mel Robbins, som har opfundet den her regel. Lige for at fortælle historien om, hvordan hun opfandt den her regel. Mel Robbins, hun er advokat og arbejder på et større mediebureau, og af årsager i hendes liv og hendes arbejdssituation gjorde, at hun var begyndt at drikke, og hele hendes liv, det gik bare skævt. Hun smadrede sin mand, og hendes unger kom ikke afsted til tiden, og madpakkerne de lå. Det eneste, hun med sikkerhed havde styr på, det var den her snooze-button. Hun vidste godt, at når jeg klaskede den der ind, så havde jeg styr på lige præcis den situation. Hun vidste også udmærket godt, at det hun skulle for at få tingene til at køre, jamen det var at stå op tidligt om morgenen, smøre madpakkerne, gå ud og søge de der job, hun havde brug for at få søgt, og begynde så småt at tage en ting ad gangen og ændre hendes liv. Hun kunne bare ikke. Hun havde den her situation med, at hun om aftenen sagde, yes, i morgen, nu er jeg motiveret. Opgaven er bare, motivationen den er der ikke, når vi har brug for den. Vi vil aldrig nogensinde føle, at det er rigtigt, at vi kan ikke bare gå og vente på, at vores følelser fortæller os, nu kan du komme i gang med at gøre noget. Nej, fordi den vil aldrig nogensinde lade dig komme ud af komfortsofaen. Den vil altid sørge for, at du bliver inde i komfortsofaen. Og den styrer dine følelser. Så det her med at vente på, at den bringer dig et eller andet sted hen, nej, den skal nok finde en eller anden ting inde på de støvede hylder på harddisken til at fortælle dig, at du ved jo godt, det er allerbedst at blive inde i den her komfortsofa. Fordi det er der, at du er allermest sikker, og der bliver du i hvert fald ikke et af den her sabeltiger. Det var den følelse, hun ligesom havde, og hun sank længere og længere ned, og hun drak mere og mere og mere. Og så en aften, så sad hun og tilfældigvis så et program med NASA, hvor de var ved at fyre en raket af. Hvor de sagde, 5, 4, 3, 2, 1, go! Hun stoppede nærmest med at trække vejret. Fordi inde i hende sagde hun til sig selv, okay, er det det? Det vil jeg prøve i morgen. Jeg vil, er det bare det, der skal til, for at jeg ligesom kan komme ud af sengen? Hun afprøvede det så næste morgen, hvor hun sagde 5, 4, 3, 2, 1. Jeg skal simpelthen bruge den her teknik til ligesom at sørge for, at jeg kommer ud af sengen, inden at jeg ligesom bliver hængt fast i alle de der ting, som jeg grubler over. Jo mere man grubler over tingene, jo mere bliver der ligesom hivet ned af harddisken. Den fylder flere og flere ting på, og man kommer længere og længere ud i sin følelsesvold. Nøjagtigt som Freddy han fortalte om hans lortedag den anden dag. Det her med, at man bliver i den der følelse, det der med, at man hænger fast ned i den der, det vidste hun jo, det fungerede ikke. Så nu skal jeg bare
handle, og det skal være lige nu, inden den når at ligesom rive mig væk fra det her system. Og den tanke, jeg har med, at jeg skal ændre mit liv. Og det prøvede hun så, og det lykkedes. Og de næste par uger, jamen der brugte hun den samme regel. Og så sker der det inde i din krop, at den her regel, den ændrer noget ind i dig, så den gør, at du vil pludselig være en handlingsperson. Du vil pludselig være en, som tager action på noget af det, du har. Altså, du begynder pludselig at ændre den vane. Og når du begynder at ændre dine vaner, jamen, men så sker der nogle andre ting. Dine følelser begynder at ændre sig, og dine tanker begynder at stemle sig ind i forhold til der, hvor du gerne vil hen. Så sidder du en morgen og siger, jeg magter ikke og skal i gang med kapitel 3 i det her mentorforløb. 5, 4, 3, 2, 1, og så slår du op på siden og går i gang, eller tænder for videoen og lytter til det her program. Vi har alle sammen stået i en situation, hvor vi havde brug for denne her situation. Kim, du snakkede om det her med, at du var pisse bange for at gå igennem mørke og gå igennem en mørk skov. Du vidste, at du blev nødt til ligesom at gøre et eller andet. Du vidste, at der skulle et eller andet til. Og ubevidst, jamen så flyttede du din grænse ved at fokusere på, at du tog et skridt ad gangen. Det er nøjagtigt det samme som at bruge den her regel, 5-sekunders reglen. Nu kender du den bare rent bevidst og sige, okay, står jeg i en situation, vælter tankemidlet ind over mig, skal jeg ud af sengen, og jeg ved, jeg skal ud og træne, fordi jeg har brug for at få flyttet min vægt, eller brug for at få en bedre kondition, eller hvad det nu kan være, så brug 5-sekunders reglen, for den er stensikker hver gang. Og den er stensikker, når du bruger den, og når du gør det, du gerne vil. Hvis du ikke er sikker på, at du gerne vil ændre det, du nu vil ændre. Der er masser af mennesker, som sidder i den her komfortsofa og hygger sig og har det godt med det. Og det er fair nok. Alle har lov til at gøre præcis det, de vil. Når du nu har besluttet dig for at ændre dit liv, jamen så er den her 5-sekunders regel, den er et kæmpe los i røven til, at du ligesom kan få ændret alt i dit liv. Det kan være, at du har brug for at gå op og lave lønforhøjelse med din chef. Alle de her ting, som vi nu gør, hvorfor er det, den her regel, den nu kan hjælpe på alle de her ting? Jo, det er fordi, at alt hvad vi gør, alt det der ligesom, alle de her undskyldninger, der kommer til os, som den fortæller os, at du ved udmærket godt, du har det ikke bedst med, når du skal ryge. Altså, du ved det jo. Altså, du har brug for den der røg. Du har brug for det der, at det dulmer dine nerver, og fuck det. Alt sammen kommer ned til, at det her med, at lige så snart du tøver, så vil den sige, okay, der er et eller andet galt. Altså, der er jo ikke noget problem i, når du tager dine fede bukser på, eller når du trækker vejret, eller når du går hen og giver ungerne en kram. Der er jo aldrig nogensinde noget problem i, at du bare gør det. Det kan du just do. Men når du lige pludselig skal i gang med noget, som du ved er svært. Du ved, det er svært at komme ud klokken 6 om morgenen, og du ved godt, at det er kontinuiteten. Den her tilgang med, at du får gjort tingene dagligt. Du kan jo ikke bare sige, okay, nu går jeg i vægtrummet, og så flytter jeg 1000 kilo jern, og så har jeg fået de største guns overhovedet. Sådan fungerer livet jo ikke. Livet fungerer jo ved, at du er vedholdende. Det her med, at ham der, som stod op på bjerget på Mount Everest, det er jo ikke det sidste skridt, der gjorde, at han kom på bjerget. Nej, det er processen, der kom derhen. Og ved, at du er vedholdende i din proces, det ved vi jo alle sammen. Det er det, der skal til. Og den her 5-sekunders regel, det er det, der ligesom kan fastholde dig i det her los, som du kan give dig selv i røven, det er det 5-sekunders reglen, den er suveræn til. Gå ind og læs eller lyt til Mel Robbins på YouTube. Hun har lavet en masse omkring 5-sekunders reglen. Hun har også skrevet flere bøger om den. Det her, det var så bare et lille udsnit i forhold til, hvordan jeg bruger den. Hvordan du kan bruge den i din dagligdag.
Og sørg nu for at dele den. Del den med alle de mennesker, som du kender, fordi alle har brug for denne her regel. Så sent som i dag, der stod jeg med en kammerat, vi stod sådan og snakkede om det ene eller andet og det tredje. Og så, jeg ved ikke, hvordan vi kom til det, men pludselig siger han så, ja, min kone hun har også problemer med stress på arbejde, hun er skolelærer, og hver gang hun tænker på de her job, og det hun ikke når, og så prøv at høre en gang, den her regel, den vil jeg gerne lære dig, og den er jeg 100% sikker på, den kan du få kæmpe gavn af. Og hvis du så kombinerer den med denne her åndedrætsteknik, jamen så bliver det endnu bedre. Så næste gang du står i en situation, næste gang du skal ud af køjen og gøre det, du gerne vil, så tæller du ned 5, 4, 3, 2, 1, og så slår du dynen væk fra dig, rejser dig op, og så aererer du din seng, fordi det er den første opgave, du skal lave i dit liv. Fordi når du nu har ret din seng, så er det den første opgave, som du har gjort, som er tilfredsstillende. Og jo bedre du bliver til at lave de her små ting i dit liv, jo bedre kan du tilføre glæde i dit liv. Jeg siger jo typisk og ofte, og til alle dem, som gider høre på det, dit liv er fuldkommen simpelt. Fordi dit liv, det former sig efter de tanker, du følger. Den måde, du forholder dig til de tanker, du følger. Den måde, du forholder dig til dine følelser. Og den måde, du handler på dine følelser. Så det, du kan gøre i dit liv, det er, dit liv det bliver efter den måde, du forholder dig til alt. Og det, du gør. Så nemt er det. Og det, du gør, det er jo det, der skaber dit liv. Du kan jo ikke sætte dig ned og sige, ja, men jeg venter lige på de her følelser, de skal gå over, fordi så skal jeg nok få det bedre. Og jeg venter lige til, at jeg er klar til at gå over og løfte vægt over i vægtrummet. Og altså de her tanker, som man gør sig omkring alt muligt, og de leder til, at vi kommer længere og længere ned i det her tankespænd, og pludselig så er der gået 5 år, og vi har stadig små muskler, fordi vi ikke kommer over i vægtrummet. Det hjælper heller ikke noget at gå over i vægtrummet og sige, nu har jeg været i vægtrummet. Jamen det er jo ganske rigtigt, men fik du løftet det der jern, så du kunne få større muskler? Nej, der er kun én, der kan gøre de her ting, og det er dig. Ingen andre kan løfte det jern, der gør, at du bliver stærkere. Og alle de her små ting, det er de ting, som du gør, når der er ingen, der ser det. Som Kim han rigtig siger, jamen den eneste måde, du kan blive kaptajn på dit skib, det er ved at gøre det. Det var at tage en beslutning og sige, jeg vil gerne være kaptajn på mit liv. Og det er ikke bare at gøre det, fordi det handler om, hvordan. Det handler om, at du skal gøre det. Det her, det handler om, hvordan du skal gøre det. Så brug nu 5 sekunders reglen, og jeg håber, du fik noget ud af denne her præsentation. Og jeg ved godt, jeg har været lidt længe om at få det lavet, men her i aften, der brugte jeg den sgu selv og sagde 5, 4, 3, 2, 1, og så trykkede jeg på knappen. Jeg havde skrevet en hel masse ting ned, fordi jeg var i tvivl om, hvordan jeg ligesom skulle gøre de her ting her. Og jeg har ikke læst en skid af det, jeg har siddet og læst, fordi den sidder så meget inde i min krop. Så tak fordi du så med, og jeg har tænkt mig faktisk at lave et lille kursusforløb i forhold til den her 5 sekunders regel. Og det skal I, når jeg på et tidspunkt får det lavet, så vil jeg selvfølgelig præsentere det for jer. Tak fordi du så med, og sørg nu for, at resten af din dag, den bliver helt vildt fantastisk. Giv mig en tilbagemelding på, hvordan I synes, at den her præsentation har været, og vigtigst af alt, hvordan den her 5 sekunders regel, den er for jer. Fordi når først du har lært den, så kan du ændre alting fra nu af. Så tak for i aften, og her lige den velkendte 5'er for mig.